Jeg valgte at tage studiepraktik for at prøve, om studiet var noget for mig, og for at mærke stemningen på studiet. Det bedste ved at være i studiepraktik på Martech var at opleve den afslappede stemning, der var. Og fordi de havde et spændende program, hvor der ikke var planlagt lange forelæsninger, men var planlagt meget aktivitet,